Den 8. marts 2019 blev en mand idømt 40 dages ubetinget fængsel i Københavns Byret. Hvad var hans forbrydelse? Havde han slået nogen ned? Nej, hans forbrydelse var, at han havde haft en sort kasket på med et hvidt F påtrykt. Det mente dommeren, anklagemyndigheden og Københavns Politi var et udtryk for et erstatningssymbol for banden LTF, som året forinden, den 4. september, var blevet gjort ulovlig. Da jeg lidt er en connoisseur ude i sigtelser for offerløse forbrydelser, vil jeg prøve at se, om jeg kan blive dømt for samme forbrydelse. Så vi er herude på Dragør Havn og laver noget kasketkriminalitet, og det er godt nok farligt. Hvor er bedre at lave lidt kasketkriminalitet end på Amalienborg Slotsplads? Og når vi nu er ved nationalklenodierne. Det jeg har gjort her, bør jeg kunne blive sigtet, tiltalt og dømt for. I hvert fald, hvis vi antager, at vi bor i en retsstat, og det kan politikerne rigtig godt lide at bilde os ind, at vi gør. I en retsstat er det nemlig sådan, at der er lighed for loven. Det vil sige, det som Ali gør, der er ulovligt, er også ulovligt for Allan. Hvis det ikke er sådan, at der er lighed for loven, så er det umuligt at forudse retstilstanden i landet. Myndighederne får endvidere en meget, meget stor magt over borgerne, hvis de kan håndhæve loven forskelligt over for forskellige grupper. Hvad er så problemet ved det her kasketforbud? Der er jo ingen, der bryder sig om banderne, og skal de ikke bare generes mest muligt? Det her er desværre en staten-klassik. Det vil sige, staten, politikerne, skaber et problem og prøver herefter at løse problemet ved at symptombehandle og dermed tage friheden fra alle borgere. I det her tilfælde har staten igennem en fuldstændig forfejlet indvandringspolitik og et hæsligt og skadeligt narkotikaforbud skabt banderne, skyderierne og en masse kriminalitet, der ikke behøvede at være i landet. I stedet for at gøre noget ved problemets rod, prøver man at symptombehandle ved at lovgive mod kasketter. Og man kan så spørge, hvad er det næste? Er det næste, at det er sorte kasketter uden bogstaver på, der bliver kriminaliseret? Det ved man ikke, fordi det kunne staten godt finde på, og det passer glimrende ind i politikernes logik. Det skal vi ikke finde os i. Det er en krænkelse af vores grundlæggende frihedsrettigheder, at magthaverne begynder at lovgive imod, hvilket tøj man må have på med hvilke bogstaver. Det hører ikke til i et liberalt samfund. Du kan hjælpe mig med at begå civil ulydighed ved at indsende anmeldelsen, som du kan se nede i kommentarerne eller i beskrivelsen til videoen. For når uret bliver ret, bliver modstand en pligt.